Den urin, som nyerne hele tiden danner, ja, den opsamles af vores urinveje, som også transporterer den ud af kroppen, når der er behov for det. Og derfor er navnet urinvejene meget passende, da det netop er den vej, der fører urinen ud af kroppen. Og den her video, den handler om urinvejenes opbygning, og undervejs kommer du til at høre om, hvordan de forskellige dele er tilpasset urinvejenes funktioner kommer til at lære om inddelingen i øvre og nedre urinveje, om pelvis renalis, ureteros, vesica urinaria og uretra, og om forskellen på de mandlige og kvindelige urinveje, og du lærer også om urinvejenes beskyttelse mod infektioner, og hvorfor du, hvis du arbejder i sundhedsvæsenet, skal kende til urinvejenes opbygning. Og inden vi går i gang med anatomien, starter jeg med at give dig et overblik over urinvejenes funktioner. Som jeg lige har sagt, er urinvejenes funktion blandt andet at opsamle den urin, der hele tiden dannes af nyrerne. Hvilket jo egentlig er ret logisk. Nyrerne skal jo have mulighed for at komme af med den dannede urin. Men udover at opsamle urinen, så har urinvejen også den vigtige funktion at opbevare urinen, indtil den skal udskilles fra kroppen, da det jo ikke vil være hensigtsmæssigt hele tiden at gå og tisse. Så urinen opbevares indtil der er opsamlet en vis mængde, og så transporteres urinen ud af kroppen ved vandledningen. Hos manden har urinvejene endnu en vigtig funktion, og det er at fungere som transportvej for sæden, når den skal ud af kroppen. Og endelig er urinvejenes funktion også at beskytte mod infektioner. Og det fortæller jeg mere om, når vi først har set på urinvejenes opbygning. Det er nemmest at forstå urinvejenes opbygning, hvis vi ser på en illustration. Og her på figuren her kan du se vores to nyre, renes og urinvejene. Og urinvejene starter, kan man sige, med de to nyrebækkener i hver nyre. Et nyrebækken hedder i fagsprog pelvis renalis, og som du kan se på figuren, så fortsætter hver pelvis renalis over i en urinleder eller en ureter. Og de to ureteres, som urinlederne hedder i flertal, de løber til urinblæren, der i fagsprog hedder vesica urinaria og fra vesica urinaria fører urinrøret eller uretra, så urinen ud af kroppen. Og udover navnene på urinvejenes forskellige dele, så skal du også kende til inddelingen af urinvejene i de øvre urinveje og de nedre urinveje. Til de øvre urinveje hører pelvis renalis og uretras, og til de nedre urinveje hører så vesica urinaria og uretra. Og inddelingen i øvre og nedre urinveje er også grunden til, at man taler om øvre og nedre urinvejsinfektioner, som du kan støde på mange steder i sundhedsvæsenet. For eksempel er en en øvre urinvejsinfektion, mens blærebetændelse er en nedre urinvejsinfektion. Og fra dette lille overblik vil jeg nu fortælle dig mere om urinvejens enkelte dele, og vi starter med pelvis renalis og uretos.